Der blev lokket med gratis salsaklæder og vildre salsarytmer i håb om at tiltrække tilskuere til kvindelandsholdets kamp i lørdags. Lennart Weber fra 3F krydsede fingre for mange besøgende. Altså, jeg håber på 4-5.000 tilskuere. Nu er det første gang i Vejle, og der har været brugt rigtig mange kræfter på at markedsføre det her i Vejle, men jeg håber på 4-5.000 tilskuere. For Lennart Weber er det ikke bare rent business. Han og konen Kate tager til alle hjemmekampene for at støtte op om holdet. Gamle Danmark, og det er Freja sag, og det er Freja sag. FIFA skønner, at der i 2014 vil være flere fodboldspillende kvinder end mænd på verdensplan. Og Lennart Weber mener da også personligt, at der er en del fordele ved kvindefodbold. Jeg synes for det første, at der er ikke noget hårdt spil. Ikke noget ureglementerede taklinger eller bisse ting. Det er ikke så fysisk betonet, men det er jo tydeligt at se, at kvinderne har jo stor taktisk forståelse. De ved, hvad det handler om. Se, hvordan de finder hinanden på banen. Er nu der? Ja! TRF bruger hvert år 1 million kroner på at markedsføre kvindelandsholdet og pigefodbold generelt. I halvlejen skal Lennart Weber overrække en check på 10.000 kroner til årets pigeklub. Tillykke med det. Lennart har lige så meget at juble over i anden halvleg som i første. Her scorer Mia Brogaard på straffespark til 13-0. Der blev scoret yderligere 2 mål, så danskerne vandt en historisk sejr på 15-0. Opbakningen fra publikum betyder meget for spillerne i deres kamp for sejr. Jamen, de skal have noget for pengene i publikum, så vi yder selvfølgelig 100%, så de ikke går skuffet hjem. Antallet af publikummer nåede dog ikke så langt op som håbet. Helt præcist valgte 3.412 danskere at bruge lørdagen på Vejle Stadion. Jeg har håbet på nogle flere tilskuere, men vi ved, at det er svært, og der skal gøres et salgsarbejde og et markedsføringsarbejde. Folk kommer ikke automatisk i dag, så vi klør på igen til næste kamp. Vi skal nok lykkes at fylde Vejle Stadion.